Velkommen til yoga. Mit navn er Karina, og jeg vil gerne vise dig nogle øvelser her, som kan være rigtig gode at lave derhjemme på stuegulvet. Måske du har en måtte, men har du ikke, så bare lav det på gulvet. Det skal i hvert fald ikke hindre dig i at lave nogle dejlige yogaøvelser. Og til at begynde med, der vil jeg anbefale dig lige at tjekke ind. Og hvad vil det så sige at tjekke ind? Jamen, sæt dig godt til rette. Du kan sidde sådan her. Du kan strække dine ben ud. Har du lyst, kan du bare sætte dig her med bøjede ben. Det er faktisk ikke så vigtigt. Det er mest lige at tage en stund her til dig selv, hvor det er, at du kan få lov til at lige at mærke dit åndedræt, og hvordan det er at være i din krop lige nu. Så luk dine øjne, sæt dig godt til rette, og så start med en god vejrtrækning. Og bare mærk, at det er, at indåndingen den fylder kroppen op. Og på udåndingen, at du sådan giver slip til udåndingen, til spændinger, til hvad der end har været i løbet af din dag. Tag et par stykker mere af de her gode vejrtrækninger. Godt. Så kom om på alle fire herefter. Sæt hænderne her under skuldrene, eller måske bare lige et par centimeter foran dig. Om du har underdrejet tæer, eller du får lov til at placere anklen fladt, det er op til dig. Og så starter vi lige stille på en indånding med at svaje. Og på udånding skyder du ryg. Den her kaldes også for cat-cow. Bare lige så stille. Indånding svajer du. Udånding skyder du ryg. Gør det igen. Indånding svaj. Udånding skyder ryg. 2 gange mere. Indånding. Udånding. Indånding. Og udånding. Godt. Skub bagdelen tilbage. Og kom ned og lig her. I balasana, barnens stilling. Giv slip her til skuldrene. Vær tung i bagdelen. Måske dit hoved, det kan komme herned og ligge på måtten. Det kan også være, at du kan knytte 2 hænder. Sæt dem under her, din pande. Og stadigvæk arbejde med dit åndedræt. Og hvis du hørte det knas lidt, så er det bare min mikrofon. Rigtig godt. Godt. Lige så stille. Kommer du tilbage til alle 4 her. Igen hænderne her under skuldrene. Lidt foran, hvis det er. Denne her gang, så underdrejer du dine tæer. Sætter bagdelen tilbage. Og det her, det er faktisk rigtig vigtigt i forhold til, at vi skal lige om lidt op i hund med hovedet nedad. For jeg vil rigtig gerne have, at vægten bliver så langt tilbage som muligt. Væk fra dine håndled, fordi de er ikke helt så stærke. Så du kan ske også blive lidt øm i dem, men det gør altså ikke noget. Det er bare ømhed. Men kom så langt tilbage, som du overhovedet kan. Behold hænderne her. Og så stille og roligt herfra. Stræk dine ben. Jeg stiller mig lidt længere ind i midten af måtten her. Godt. Det er det første lille hundestræk.
Så du skiftervis sætter den ene hæl ned på en udånding. På en indånding løfter du op, og på udånding modsatte hæl i. Og igen i indånding løfter op, udånding skifter. Og ned igen her. Sidste gang. Rigtig godt. Så sæt nu dit venstre fod op til dine hænder. Drejer dit højre fod, eller højre hæl drejer ind og ned og parallelt med det bagerste af din måtte. Kommer op her, svinger armene op, strækker dem ud her, ud i hver sin retning. Og lige så stille bøjer det forreste ben, men uden at du ikke læner dig, men bare bøjer det forreste ben. Sænk dine skuldre og kom ind i krigeren. Tag nogle gode vejrtrækninger her. Lad hænderne glide væk fra kroppen. Tag et par vejrtrækninger mere. Sidste. Så kan du vende dine fødder begge fremad. Og lige så stille, modsatte fod nu, drejer frem, rækker hænderne op her, og endnu en gang til modsatte side nu her, men kom ind i krigeren. Bøj dit forreste ben her, ræk hænderne væk fra kroppen. Et par gode vejrtrækninger stadigvæk her. Bliv her i midten. Og lige så stille her. Vend fødderne fremad. Og lige så stille ind og samle her. Godt. Lad os lave en lille solhilsen. Jeg vender min måtte om her. Godt. Så vi starter med her på indånding. Ræk hænderne op mod himlen. Udånding. Samler dine hænder. Før dem ned foran brystet og folder forover. Fingerspidserne i måtten. Indånding. Rækker hjerte og bryst frem. Udånding. Folder forover igen. Indånding. Ræk hænderne op mod himlen. Udånding. Samler dine hænder. Før dem ned foran hjertet. Placer dem på hver side af dine ben. Giv lidt slip i dine knæ her, når du står her i bjergets stilling. Bare lige mærke, at du har god jordforbindelse. Trækker vejret til brystkassen og til maven. Og så laver vi en mere, så indånding. Ræk hænderne op mod himlen. Udånding. Samler dine hænder. Før dem ned foran hjertet og folder forover. Placer fingerspidserne i måtten. Indånding. Rækker hjerte og bryst frem. Udånding. Folder forover. Indånding. Ræk hænderne op mod himlen. Udånding. Samler dine hænder. Før dem ned foran hjertet. Placer dem på hver side af dine ben. Lad håndfladerne vende fremad. Slip dine knæ. Godt. Vi gør det en gang til, men denne her gang sætter vi lidt mere på. Så indånding. Ræk hænderne op mod himlen. Udånding. Samler dine hænder. Før dem ned foran hjertet og folder forover. Placer fingerspidserne i måtten. Indånding. Rækker hjerte og bryst frem. Udånding. Sætter hænderne i og træder tilbage til en planke. Ja, rigtig godt. Og her så på indånding fylder du din brystkasse op. Og udånding sænker du dig ned på maven. Og hvis det er, at du ikke er så stærk i mave og ryg, så sæt dine knæ i. Og så langsomt kom ned på maven. Er du stærk, så du ikke svejer, så kan du blive fra planken her, og så bare sænk dig ned på maven. Så sænker du dig ned.
Godt, vi skal indånding. Kommer lige så stille op i en lille kobra her. Og udånding. Kommer ned igen. Indånding. Sæt hænderne i. Kom tilbage på alle 4. Vi skal op i et hundestræk, men husk det ligesom før. Tilbage med bagdeling. Sæt hænderne i. Og strække dine ben. Og på næste indånding kigger du frem imellem dine hænder. Og træder frem til det forreste af din måtte. Indånding. Rækker hjertet og bryst frem. Udånding folder forover. Og indånding rækker hænderne hele vejen op til himlen. Udånding samler dine hænder. Før dem ned foran hjertet. Og placer dem på hver side af dine ben. Har du lyst, så fortsætter du bare med nogle dejlige solhilsner her. Hvis du synes, at det her det var nok for i dag, så kan du enten lave et par strækøvelser, eller også sætte dig lige ned igen, som da vi startede. Her. Måske bare lige luk dine øjne. Lige mærke, hvordan kroppen har det. Hvordan du har det. Og så samle måske bare hænderne her til en lille tak til dig selv. Og lige mærke, at nu er kroppen et andet sted, end den var før. Og du har mere kontakt til dit åndedræt. Namaste.